This one, See. Yeah, what do we do? Medium is okay, yeah. Has it medium? Medium. You say medium? Yeah. Brother, last price. Last price. 950, last price. No. What you mean? No. You can. Last. No, 4%. Nah. 999. I don't want to pay 1,000. Cash, okay. Of course you cash. I'm not drug dealer. I'm a very good guy. Okay. Yeah, I'm not drug dealer. Yes, you can. Yes, you can. Nah. No. Special. We don't. You're gonna check anyhow. Han siger til mig, at jeg giver den her for 400, det er sådan 80 kroner. Og jeg købte den for ham for 85 kroner. Så... He gave me only 450. And this one in... His name is Ashraf Hakimi. He's so religious, you know. He never slept with any woman, you know. He's so halal, you know. Yeah. He's so halal. Bring 4 wife. This guy. This one, Shabab, 300 baht. My name is Patrick, you know, Patrick. You can come back to my shop anytime, okay? You have a card? You have 4C03, everyone know that? Yeah. Den sjoveste, most funny guy, most funny, and good prices. Come Good next prices. time, I will sell 600, 700, not in 450. Okay, yes, you can put 2 SIM cards. You can download any application from here. Can use the YouTube. Can connect to the white notch. Let me see the camera. See the camera? 17 Pro Max replica. You know, this is the gift. Give it to who? To yeah, future wife, right? Yeah, yes. This guy look like Aladdin, you know. Vi er ude. Vi er færdige. Jeg skal tilbage igen hjem. Og så skal jeg faktisk... Så skal jeg faktisk bare over og friske op. Grabmanden, han kører sindssygt. Han kører sådan 80-90 km i timen. Og der er bare tæt pakket, mand. Der er du syg hårdt, mand. Jo, jeg bliver så overrasket hver gang folk siger til mig, Khaled, are you Muslim? Are you Arabic? Så snakker de lige pludselig arabisk, og hvis nogen ikke snakker bedre end mig, så jeg 7-Eleven, jeg har bestemt noget med til hotellet. Hotellet ligger dernede for enden. Sadika! Yes. Ja, grab nogle krab. Ja, den er ikke helt fyldt op, den her, som vi har forventet. Og så er der muligheden ekstra med. Så ja. Okay, jeg har mit tøj på. Min grab er helt lagt den. Og han er ude foran nu. Han flyver derude her. Prøv lige en gang at se den her udsigt. Helt lige på gaden. Ping Pong Show i aften. Shabab. Ping Pong Show. Ikke kom endnu. Jeg har ikke tænkt over det før nu, men jeg har ikke fået fokus nu endnu. Det koster 50 spand. 10 kroner. Jeg vil ikke kunne anbefale det her til nogen. Men wow, den er lang, den her vej, så fortsætter helt dernede. Ja. Hvad er det her for et dyr? Ej, det kilder så meget. Det er så sødt. It can fly? How much? Wow. Prøv lille ven. Mens jeg redigerer videoen lige nu i bilen, så er der nogle små fejl i SD-kortet. Det betyder, at der er nogle af de her clips, der er ikke en sammenhæng, og der er noget, der går kaput. Så bær over. Jeg beklager virkelig, og så håber jeg ellers, I nyder videoen. På det gulvet igen. Ris. Vitamin D. Orange. Sprite. Det hele. Vi er friske igen. Tøj på. Ud. Vi skal mod Chinatown. Første gang i mit liv, jeg skal til Chinatown. Nogle steder, så det bliver fedt at se. Så ja, jeg skal bare lige filme kort. Hey. Tid til video og billeder. One video. I billedet, I fik der politiet og jeg. Fordi når jeg siger til dem, de skal stå ret, og vi skal tage et billede, og jeg spørger dem rigtig sødt, så siger de, hvorfor ikke, mine gode herrer? Så det er sådan, det er med det her land. Du får respekt, når du giver respekt. Og så... Okay. Ja, okay. Hun siger, jeg skal sidde her. Okay.
crazy. Jeg håber, det smager godt. What? Okay, de mixed op sammen. Det var da vanvittigt der. Ja, den er vanvittig. Sister, this is very nice. The best one in the whole Thailand. Patong, no. Phuket, no. You. Best. Kom og krab. Der er gået 15 minutter. Han er først kommet nu. Thanks, boss. Thank you, boss. Yeah, chicken. Ja, det kommer altid sådan noget... Hvad hedder det? Noget nødder. Men jeg kan slet ikke bruge de her. Jeg er uduelig til at bruge dem. Er du gale og god? Jeg kan nemlig optage det der, hvor jeg egentlig tager et billede bag boden. Men det var mega sjovt, og hun var pisseflink. Og så, thank you. Over, og jeg tænker, man, det var lækkert, og jeg synes, det var sådan, wow, det skal vi prøve. Så under den der weed shop der i midten af gågaden, der ligger de to boder sammen. Og det er en kvinde, der står ved den der mango, og det er en mand, der står ved den der pad thai. For free? Yeah, I believe that I know homeless. You're homeless? No have money, sir. Okay, I give you money. He's 22. Yeah, You are 22. yes. You can do. Tyler, give me a song. Understand? Give me a song. Yalla, come. Give me the song. Little bit, huh? Yeah, a little bit. Song. The young one. Everybody at the young. Oh yeah, yeah, yeah. Everything I can say. Jeg står ved sådan noget mega flot. Og ikke hvad det er, men flot lys. Og jeg går mod vandet. Vi er herovre ved vandet nu. Og så er der masser af lys. Der er det hele flot. Jeg skal bare have et billede. Og så er det bare det. Hey, mand, han pisser derovre. Hvad fanden laver han? Det jeg gør nu, det er, at jeg tager billeder heroppe på broen. Det ser vanvittigt ud. Okay, jeg er lige krydset på den anden side til hertil. Og på lige siden af flot udsigt. Mega flot. Det jeg elsker allermest i Bangkok, det er, der er slet ikke så mange indere. I ved, jeg er lykkelig lige nu. Jeg er lykkelig. Sadika! My girlfriend from Phuket. Race is off. 1 year and a half. Okay, nice. It's closed. It's closed. The girl lady, because now you see the town. And I keep Huh? the Should I ask this guy? I have no, not you. No, but there's one there, but I don't want. She looks scary. Yeah. She looks very scary. Yeah. So that's why I miss you. You are so funny. And you do that, just. Hvad? Og det der, det er en receptionisten i mit hotel. Hun var så sød, hun gav mig alt, hvad jeg skulle bruge. Ved du, hvor mange håndklæder jeg bare har brugt? Jeg har brugt 3 håndklæder hver dag. En til fitness, en til swimmingpoolen, og så en til badet. Hun gav mig hele tiden, ja. Hun var så sød. Så ja, nu skal jeg over til Some Grab, skal jeg bare hjem, og så skal jeg lave TikTok og YouTube og alt sådan noget der. It's you. It's you. I don't know, sorry. No, that's not you. So